Hvis der er noget, vi altid ved, vi kan glæde os til med den nye generation af konsoller, så er det mere med svedende mænd og kortere forkortelser. Ja. Kasper, han har set på NBA 2K15 til PS4. Forkortelser. There's a buzz here in San Antonio, Texas with another sold-out arena. This is it. Opening day. The regular season is... Nu er NBA-sæsonen her endelig igen. LeBron James er kommet tilbage til Cavaliers, ingen i Spurs valgte at gå på pension alligevel, og flere af holdene har virkelig fået samlet en masse gode spillere. Den her sæson burde blive rigtig god. Men når der ikke lige er NBA på tv, så kan man fortsat få sit NBA-fix ved at spille det nye spil fra 2K. The crowd here in anticipation of their home team Spurs in an interconference battle at the AT&T Center in San Antonio. So here's Miami starting... 2K's NBA-serie har længe været den, der har domineret markedet. EA har hældet langt efter de seneste par år, men det har ikke fået 2K til at slippe på gassen. Man kan faktisk sige i år, at de måske har trykket for hårdt på gassen. He kicks it to Bosh. The basket good off the assist from Wade. Grunden til, at jeg siger det er, at NBA 2K15 har nogle problemer, som bare ikke må være i så lang en spilserie. Det største problem er helt klart deres online servers. Flere og flere fans har klaget over dårlig forbindelse, hvilket er et stort problem, da det her spil om noget handler om timing. Personligt havde jeg en blandet online-oplevelse. Heldigvis så har NBA 2K15 en fantastisk singleplayer-del. Menuerne er også langsomme, og loadetiderne er meget lange. Op til kampene prøver de at gøre op for det ved at vise kommentarer fra eksperter i studiet. Hele medievinklen i 2K15 er gjort meget godt, men jeg kan dog ikke komme over, hvor uhyggelig Shaquille O'Neal ser ud. Det gør de alle sammen faktisk. Og træneren ser heller ikke altid rask ud. Coach, thank you for the time. Gentlemen, back to you. Raptors leading by 5. And Doris Burke has a report for us from the sideline. Men det allervigtigste er jo spillet på banen, som må siges at være det bedste 2K nogensinde har præsteret. Udover at det er enormt flot, så er der virkelig blevet gjort noget ud af at gå i detaljer, da hver spiller føles helt unik. Både deres opførsel på banen, men også den måde de spiller på, føles forskelligt. Det gør det selvfølgelig også sværere at tage en kamp med et tilfældigt hold, men på den offensive side af bolden har de gjort op for det med det nye skydemeter. Det giver en rigtig god forståelse for, hvad dine spillere er i stand til, og hvor på banen de er bedst. Desværre er der ikke noget meter, når du tager straffekast, hvilket kan være et problem, hvis du som nævnt tidligere har valgt et tilfældigt hold i stedet for det, du bedst kender. Alle de vante game modes er blevet forbedret, men den mest iøjnefaldende må dog være My Career, hvor du skal lave din egen spiller og forsøge at begå dig som basketballspiller i verdens bedste liga. Men i 2K15 er der kommet en mindre historie med. Du er i modsætning til de andre spil ikke blevet draftet, og du skal nu bevise dit værd ved at tage til trials ved diverse hold. Men bare fordi du kommer på et hold, er det ikke ens betydning med, at du har sikret en plads der resten af sæsonen. Du skal konstant bevise dit værd, og det giver meget mere til motivationen at lave det på den her måde, og jeg håber, at flere sportsspil vil forsøge sig i samme retning fremover. Hvis du allerede har set lidt til NBA 2K15, og du undrer dig over, hvorfor min Minecraft-spiller ikke er lilla i hovedet eller har en næse ud af øjet, så er det fordi, jeg desværre ikke ejer et PlayStation-kamera. Jeg var nødt til at gå med det spil gamer, og det er på grund af rent dovenskab, at jeg ikke gik mere i detaljer med den ellers fine ansigtscreator. Glimpses? That's it? Glimpses? NBA 2K15 har sin skønhedsfejl, og serverproblemerne er helt klart usagivelige. Men singleplayer-oplevelsen er bare så god, og spillet på banen er nærmest perfekt, så jeg kan ikke rigtig andet end anbefale det. Jeg har i hvert fald virkelig svært ved at se, hvordan EA's NBA Live-titel skal overhovedet kunne konkurrere med det her senere på året.